er taget til Fredensborg i dag, hvor vi skal grille en masse forskellige ting. Og der har vi legnet tre grill op. Vi skal ryge, vi skal lave en steg med en masse tilbehør, og vi skal grille nogle bøffer med noget tilbehør til. Og vi starter med at starte rygeovnen op, fordi det skal have lidt længere tid. Der er de her kulbakker, og i kulbakkerne der har jeg lagt sådan noget staniol, aluminiumsfolie. Og så har jeg sådan noget rygesmuld, og det fylder jeg i bare en ordentlig portion i hver. Man kan altid supplere, det viser jeg senere, hvis man har brug for at hælde mere i. Sådan. Så lukker vi dem. Og så, når jeg ryger, så placerer jeg de her bakker med smuld ude i siden. For så er det, jeg skal ryge, det har jeg så inde i midten. Det placerer sig her i midten. Måden man gør med det her, det er, at man starter de to yderste brænder på medium. Trykker ind. Holder noget tid. Og så ned på medium varme. Sammen med den her over. Holder noget tid. Ned på medium varme. Og så lukker jeg låget. Og så snart den begynder at ryge, så skruer jeg varmen ned på minimum, eller slukker helt afhængig af, hvilken temperatur jeg vil ryge ved. Jeg vil godt lige vise, hvordan det er, man kan grille på forskellige vis. Der er sådan et lille håndtag med til resten, så man kan altid gøre det her også, når grillen er varm. Og så er der et håndtag med, det er til stik 2.0 og stik 3.0, der er sådan et håndtag med. Så hvis jeg ønsker og håndtere bakkerne varme, så har jeg mulighed for det. Men ellers så placerer jeg bakkerne afhængig af, hvordan jeg skal grille. Sådan som jeg er stillet nu, så vil jeg typisk stille dem, hvis jeg skal grille indirekte varme. Så har jeg en mulighed for at sætte en drypbakke her. Jeg kan eventuelt hælde lidt øl, lidt vin i. Man kan også grille indirekte varme. Det gør jeg meget, hvis det er fede ting for at undgå ildebrand. Så stiller jeg den herop og tilbereder det herop. Så det er, hvis man skal lave en steg. Hvis nu jeg vil grille bøffer, eller en svær menu, hvor jeg har meget differentieret behov for differentieret varme, så stiller jeg dem typisk sådan her. Så har jeg et område med meget varme, mindre varme, og jeg har den der. Og så har jeg varmeskabet dernede, som jeg vender tilbage til. Så kan jeg hæve min kulbakker, få meget intensiv varme. Hvis jeg begynder at få opflamning for fedt, der drypper ned, så kan jeg sænke ned, så har jeg lidt afstand. 8 ud af 10 gange, så er det nok til, at det ikke brænder fra en. Sidste mulighed, det er, hvis jeg vil grille hamburger, pølser, et eller andet, hvor jeg bare vil have ens varme op på min grill. Så stiller jeg det sådan her, skiftevis. Og så har jeg en meget ensartet varme heroppe. Jeg kan altid intensivere varmen ved at hæve og sænke her. Når så man skal starte grillen, så løfter jeg den typisk op, fordi det kan være lidt svært at se, om der er ild i brænderen. Her har jeg mulighed for at kigge ned, og alternativt så har jeg et inspektionshul herovre i højre side. Tænder jeg alle tre gasbrænder altid på max. Når kul tænder, så sker der ingenting, sker ingenting, og så næsten momentant, så starter det op. Og i det øjeblik, der er godt gang i kundene, så slukker jeg for gassen, fordi så er kundene varme, så går det ret hurtigt, så er de færdige. Når man ligger og kører de her ekstreme temperaturer, så slider man bare på stålet, så det er der ingen grund til. Så snart jeg har tændt alle brænderne, så sænker jeg den ned i bund og lukker låget, og så går der 10 minutter i et kvarter, så er kundene klar. Hvis nu jeg en dag kun vil grille med gas, så kan jeg enten vælge at tømme bakkerne, der skal ikke være kul i, så de bare er tomme, og lade dem stå nede som sådan et mellemlag. Det giver noget mere ro i forhold til det fedt, der drypper ned, men det giver også en mindre direkte varme. Så det må man finde ud af efter temperament, om man vil have tomme bakker i eller ikke. De her kan dog give fin mening, hvis man skal have en drypbakke. Det man skal huske,
uanset om man supplerer kullene med gassen, eller om man griller med gas alene, så skal den her kul eller drypbark, den skal simpelthen væk fra brænderne. Fordi hvis der er fedt der i, og du har så kraftige brændere, der står lige op i, så er der en risiko for, at der går ild i det hele. Det er der ingen grund til. Så altid når man har gas, hvis man har en drypbark nede, så løft den væk fra brænderne. Hvis jeg slet ikke har behov for drypbakker, kun med grill med gas, så er der også muligheden, at man fjerner hele det lag. Så har man bare gasbrænderne og de her tammer, der sidder henover. Dem skal man altid lade sidde i, fordi de sørger for, at der ikke ryger skidt ned og stopper hullerne i gasbrænderen. Så det var den korte intro, og nu når vi begynder at lave mad, så fortæller jeg lidt mere om de ting, man skal være opmærksom på. Vi skal tænde den her grill. Vi skal grille en steg på den her og noget tilbehør, så vi har kulbakkerne ude i siden. Og jeg skal tænde grillen. Igen trykker ind og drejer. Så tænder gassen. Holder den lige et øjeblik. Det var den ene. Det var den anden. Det var den tredje. Grillen er forsynet med krydstænder, som betyder, at hvis der er en tænder, der ikke, eller en brænder, der ikke lige tænder, så kan den løbe på tværs over og hente ilden fra nabobrænderen. Det er sådan en ekstra sikkerhed. Så sænker vi ned her, og så lukker vi låget, og så går der typisk 10 minutter, et kvarter, så er kulden klar. Så på vores sidste grill, der skal vi først så skal vi lave noget laks. Og der bruger vi sådan en fiskegriller her, hvor vi sætter en træplade, der har ligget i vand med lidt vin i. Og der skal vi ikke bruge så meget varme. Efterfølgende så skal vi så lave bøffer på den her grill, og der skal vi have rigtig meget varme. Og det gør, at jeg har placeret min kulbakker ude den ene side. Så kan jeg starte med at lave fisken herover. Så skal jeg grille bøfferne. Så kan vi løfte op og lave intensiv varme. Alternativt kan vi supplere med gassen for virkelig at gøre det kraftigt. Så op med kulbakkerne, samme som før, trykker ind, holder. Det var den ene. Igen, fuldt knald på alle tre brændere. Jeg sænker den her ned, lukker låget, og 10 minutter i kvarter, så er vores kul klar. Nu kan man se, at det begynder at ryge ud af grillen her. Altså, det vil sige, at nu er der ved at være gang i det her rygesmuld. Så skruer jeg dem her ned på minimum. Og i dag skal vi jo ryge i en svinemørbræd. Jeg plejer at lægge den ned i en pose med en lille smule vand og så lidt salt i en 3 timer. Og så placerer jeg den simpelthen bare her midt på. Og det man skal være opmærksom på med sådan en hvis man bruger sådan en gasgrill til at ryge på, så er den mere åben, så du får lidt mere røgtab, end du ellers vil få i en rygeovn. Det er så ikke noget problem her. Jeg viser senere, hvordan man kan supplere med ekstra smuld. Man bruger lidt mere, og så bliver grillen en lille smule griset. Det skal man også kunne leve med. Nu lader den være derinde. Hvis temperaturen er for høj, så kan jeg vælge helt at slukke. Det der rygesmuld, når først der er gang i det, så brænder det lige så stille. Hvis man får sat alt for meget varme på, kan der godt gå ild i rygesmulden, og det kan man ikke slukke. Det brænder simpelthen ud. Så nu starter vi lige med at slukke grillen helt, så kan vi altid tænde for gassen, hvis vi skal hæve temperaturen lidt senere. Nu er grillen, den er 350 grader varm. Den er meget varm, så det er sandsynligvis ved at være klar. Ja, hvis man kigger ned i, så er der godt gang i kulden. Og det er sådan set nok for mig på det her tidspunkt, så plejer jeg at slukke for gassen, og inden jeg er klar, så er kullene helt fint hvide. Der er stor forskel på kullen. Nogle er sådan nogle trækulsbriketter. De tænder meget hurtigt, de får en høj peak og klinger hurtigt af. Det her det er heat kul. De er tunge, det tager lidt længere tid at få gang i dem, men de holder evigt. Og så er der også kokosbriketter. Jeg synes, de har lidt svært ved at holde varme, så jeg anbefaler enten de her tunge kul, eller til hverdag bruger jeg altid de her trækulsbriketter. Så jeg slukker for gassen, og så gør jeg klar til, at vi skal grille en steg. Den steg, vi skal grille i dag, er en kalvekulotte. Den er der ikke meget fedt på, så derfor så placerer jeg kulbakken hernede, eller drypbakken hernede. Sådan. Og så kan vi gå over og hente maden.
Nu slukkede vi for gassen før, lod låget stå åben. Og nu er kunden fin hvide, klar til, at vi skal grille. På den her grill skal man ikke være så bange for at lukke noget varme ud. Den er altid ekstremt varm, lige når man har tændt kulden op. Bare lad låget stå åben. Du kommer aldrig galt af sted med varme, fordi du kan altid supplere med gassen. Så nu har jeg lukket lidt varme ud, og kulden er ved at være klar. Og så skal jeg lægge stegen på. Den ligger så her hen over drypbakken. Hvis jeg er nervøs for, at der går ild i, så kan jeg altid hælde lidt vand eller vin eller noget ned i den her drypbakke. Så er jeg sikker på, at det ikke brænder. Men det her, det er ikke så fedt. Det kan jeg sagtens styre. Så vi lukker her, og så får det lov til at passe selv. Tredje grill startede vi op her. Den er også 350 grader, så er den i hvert fald mere end klar. Man kan se, der er godt gang i kulden. Så vi slukker på brænderne. Igen, vi skal starte op med at lave fisk. Jeg lader låget stå åben. Der skal noget varme ud af det her. Jeg skal ikke bruge så meget varme til fisk. Den måde, vi tilbereder fisken i dag, det er sådan en til at grille fisk på. Man kan enten grille hele fisk, man kan sætte op med bugen opad, så al saften bliver i fisken. Men der er også den mulighed, at man sætter sådan en træplade på, hvis man har filer, så kan man lægge den her på. Og det er den træplade her, den har vi haft liggende i noget vand med lidt hvidvin i. Det giver sådan en fin aroma. Det er noget cedertræ. Så det gør vi lige klar her, imens grillen den køler lidt af. Nu lægger vi kartoflerne ind. De her er ikke forkogt. Man kan også vælge at forkoge dem, så skal de ikke have så længe på grillen. Men vi lægger dem ind nu, fordi de skal ikke. Og det gør ikke noget, at de ligger en lille smule væk fra varmen. Nu er de små, de her kartofler, så det er nok ikke noget problem. Hvis man har lidt større kartofler, så kan man godt få lavet dem store, inden vi er færdige. Så dem stiller vi her. Og lukker igen. Nu er laksen færdig. Hvis man sådan trækker kødet ud, så kan man se, at den er sådan glinsende indeni. Den skal ikke have mere end det. Så bliver den ikke god. Træpladen den er selvfølgelig varm. Man kan enten tage træpladen af, eller også kan vi tage den med sådan en her. Og så overfor. Sådan en træplade her, den buer. Det er fordi, den her er våd på den ene side, og den er tør på den anden side. Det skal man ikke. Så snart den tørrer op, så retter den sig fint op igen. Det var så den grill her, hvor vi også ville lave bøffer. Vi starter med at lave noget tilbehør. Det er nogle auberginer, der er snittet og penslet med olie og lidt salt og en lille smule citron. Jeg løfter op her, og så starter jeg med at lægge den nedad. Skallen på en aubergine er meget, meget varme bestandig, så man starter med at grille den nedad. Og så vender man den om, og så er de meget lidt følsomme over for varme. Herover lægger vi nogle majs. Jeg laver dem altid med blade og det hele, for så de ikke tørre. Vi skal holde øje med dem. De kan hurtigt blive sorte, når vi laver så voldsomt varme. Nu er vi tilbage ved rygeovnen. Der er stadigvæk noget rygesmuld tilbage, men jeg vil så gerne vise, at det er nemt at. Jeg slukker lige for gassen her. At det er nemt at supplere. Jeg løfter kulbakkerne op, og så drysser jeg lige så forsigtigt ned igennem her. Det blæser hver dag, men det går nok. Sådan. Jeg ned igen. Man kan se, at det begynder at tage farve. Det begynder at se rigtigt ud. Nu kigger vi her. Man kan se, at kartoflerne er ved at tage lidt farve her. Vi ruller dem lige lidt. Og stegen, den tror jeg, vi tager af, og så får den lov til at hvile. Og så kan vi begynde at tilberede alt det der, vi skal have til. Hernede, der har vi sådan en fin skuffe her. Der kommer strålevarme ned og op fra. Det sætter den simpelthen bare hernede og hvile, mens vi gør de andre ting klar. Heroppe der tilbereder vi champignoner. Det er vigtigt, når man tilbereder champignoner, man stiller dem sådan. Så koger saften lige så stille ind. Og det bliver meget intensiv i smagen, i stedet for at det gode saft, det løber af. Kartoflerne, dem lader vi stadigvæk ligge her. Så har vi sådan noget spidskål. Spidskål smager utrolig godt grillet. Det skal høj varme i kort tid. Så det lægger vi ud over kulden her. Skal eventuelt hæve kulden en lille smule. Og inden over drypbakken, der lægger vi sådan nogle asparges, der er pakket bacon.
Hvis man lægger det direkte hen over kulbakkerne, så kan man godt få lidt flammer og sådan noget, der kan ryge ud af kontrol. I det hele taget, det der med at stege bacon på en grill, det kan man passe lidt på den her. Det går hurtigt galt. Men når jeg lægger dem der, og så flytter den her lidt op, så sker der ingenting. Ja, nu glemte vi vores auberginer, så de har faktisk fået lidt for meget her. Nu har jeg vendt dem om på skallen, så kan de tage en masse varme. Men jeg vil alligevel flytte dem herover. Men så snart man vender dem om, så kan man roligt lade dem ligge på grillen. De skulle ikke have fået helt så meget på oversiden. Og nu kan vi gå i gang med kødet herover. Så jeg løfter den her op, så vi har rigtig intensiv varme. Nu lægger vi bøfferne på herover. Vi har meget høj varme her. Der er en del fedt i, så vi skal virkelig holde øje med den. I det øjeblik, det begynder at flamme op, så skal vi se at få de kul væk. Det. Nu i dag er det en fin sommerdag, men ellers selv når jeg griller bøffer, så lukker jeg. Ja, man kan allerede se, at det begynder at flamme lidt for meget. Så det kan godt være, at vi skal bare holde den nede i bunden der. Flammeren kommer lige op og rører, men det bliver ikke mere, end vi kan styre det. Vores spidskål, de er grillet lige så fint. De er blevet lidt bløde i bladene, men de er stadigvæk på ingen måde slattende. Så dem er, de er også færdige nu. Dem stiller vi også hernede. Så kan det være, at vi lige skal se, hvordan det går med det her bacon her. Jamen, det kan vi fint styre, fordi vi har det herinde over. Nu, efter jeg har sænket kulene ned, så bliver det også lidt varmere herinde. Så vi skal selvfølgelig holde øje med det. Nu tror jeg, at bøfferne er færdige på den anden side. Ja. Bøffer som udgangspunkt, dem kan jeg godt lide at stege hårdt af. Hvis de er tykkere end dem her, så steger jeg dem af sådan her, og så laver jeg dem færdige ved lidt svagere varme. For så får du sådan en fin, lys, rød farve ind igennem, i stedet for at den er nærmest rå ind i midten, og så er den grå, og så er den helt branket på ydersiden. Bøfferne de er færdige. Det er bedre at tage dem af lidt før, så lige lade dem stå og sætte sig. Nu lige den her model, der har vi ikke noget sted, vi kan stille det. Men vi kan jo låne nabokrillen her. Og stille det her nede sammen med de andre ting. Er hele vores menu klar, så vi tager det hele af grillen nu. Samler vi det over på bordet her. Champignonen er færdig. Så er alle kartoflerne her lige blevet rigtig fine. Generelt, når man griller, så er der mange, der har en tendens til, at det hele skal have en hulens masse varme. Det er vigtigt, at man har styr på, hvor varmen er i grillen, så man ligesom kan lægge det hen, hvor varmen er rigtig. Så er vi færdige med det. Og så er der vores auberginer og vores majs. Det er også færdigt. Auberginerne har fået nok. Og majsen, dem ordner altid ude ved grillen. Pakker lige det her af. Bum. Og det kan være rigtig varmt. Jeg vil lige lade dem køle lidt ned. Så vi er også klar. Så tager vi alle tingene henne fra vores skuffe. Og det er jo så smart indrettet, så vi tager bare hele den her med. Så kan vi bære den hen til bordet.
Det er lige før vi er dårligere plads her. Stor menu. Det her, det er vores røget svinemørbræd. Den kunne man sagtens give noget mere. Det ser fint ud. Vi slukker på gassen. Får sådan en fin, tydelig røget farve. Og så er vi klar. Så vi har lavet bøffer, hvor vi har brugt meget intensiv varme. Vi har lavet tilbehør, som ligger ved siden af bøfferne, hvor vi startede med at grille dem af. Vi grillede dem lidt rigeligt af. Stegen har ligget med bakkerne ud til siden lige så stille og blevet færdig. Vi har grillet asparges med bacon. Ikke hen over kulbakkerne, så får man ildbrand. Så har vi grillet champignoner, som har stået lige så stille og kogt ind. Og kartofler. Og så har vi spidskål, der har fået intensiv varme, men der er stadigvæk struktur i det. Og så har vi vores svinemørbræd her. Så er der bare tilbage at sige velbekomme og god fornøjelse.